Velkommen til her nede i køkkenet nede på Fit Bistro. Det er lidt tid siden jeg har lavet nogle videoer, men nu er vi altså tilbage. Efter jeg var på Godmorgen Danmark her for en små 3 uger siden, der har jeg fået rigtig mange beskeder om hvordan man laver den her beef wellington, og om jeg ikke kan vise den step by step, så selvfølgelig gør vi det. Det første vi skal lave her, det er mushroom pasten eller svampepyréen, som altså består af de svampe du nu har tilgængeligt. Det behøver ikke nødvendigvis at være østershatte eller champignon, som jeg står og bruger her, men det var det jeg lige havde tilgængeligt. Det vigtige er at du har et par fede hvidløg her, rosmarin. Jeg har hvad har jeg her? 4 stilke. Så tager vi ellers østershattene her, bare snitter groft. Og hvis du bruger østershat derhjemme, så tager det nok en lille smule længere tid, i og med at de har et rigtig højt væskeindhold i forhold til så mange andre svampe. Det gør så også, at den bliver en lille smule lettere at purere, men skal steges af en lille smule længere. Og wellington her, det er altså en ret, som godt kan tage en del tid at lave, så det er derfor, at det er rigtig vigtigt, at du altså laver det i samme rækkefølge, som vi står og laver det i nu. Og grund til, at vi laver svampepyréen her først, det er netop fordi, at den skal stå i hvert fald en 30-45 minutter på panden, indtil den er fuldstændig dehydreret, men det viser vi jer lige om lidt. Så er vores lækre puré her færdig. Skal vi se her, og den ser altså sådan her ud. Det ser måske ikke så ud som det mest indbydende, men der er simpelthen helt fantastisk smag i. Og på en nogenlunde varm pande, så begynder vi altså småt at stege det af her. Sådan der. Så skal den ellers bare lige smages til med lidt salt og peber. Jeg plejer at putte godt med peber og bare en lille smule salt, i og med at der er så den her parmaskinke rundt om svampene. Og det giver en rigtig salt smag allerede, så pas på med at putte for meget salt, også når vi skal stege kød af lige om lidt. Så skal svampemixen ellers bare stå og hygge sig lidt her på lav varme i en halv time, 3 kvarter. Og imens den gør det, så har vi altså hivet vores flotte danske oksemørbrad frem her. Den skal altså bare lige pusses af en tur. Man kan godt bruge mere end midterstykket, men jeg bruger normalt kun midterstykket. Vi bruger så resten, det kan du bruge til en lækker pastaret, eller hvad du nu har lyst til, eller en gang tartar. Men som sagt, midterstykket, det er klart det optimale stykke at bruge. Og resten, det må vi skære fra senere. Så vi har det her store flotte stykke her, som ellers bare lige skal pusses af en tur. Så har vi altså et flot stykke oksemørbrad her. Og du kan i princippet sagtens lave det til en stor portion. Hernede på restaurant, der laver vi de 2 personer, så 3 personer. Så det er også det, jeg vil gøre nu. Skærer det cirka sådan der. Så har vi et godt stykke der på 200 og et på cirka 300 gram. Det skal ellers bare have en ordentlig omgang salt og peber. Og igen en lille smule mere peber end salt, i og med at vi altså har alt salten fra parmaskinken, der kommer rundt om. Så har vi ellers bare en dejlig varm pande. Og så skal vi ellers bare bruge den af. Og imens skal vi altså se svampene herover. Stille og roligt begynder at blive en tykkere masse, i og med væsken den begynder at fordampe. Nå, så er vi ved at være til sidst i stegningen på kødet her. Vi har cirka fået 1 minut på hver side. Og hvis man er rigtig fræk, som vi altså er her, så kører vi lige en gang smør med rosmarin og et par hvidløg i her. For lige at give det en helt fantastisk smag her til sidst. Og så sørg for at det kommer ind i kødet her. Så begynder det altså lige noget her. Den har fået taget 4-5 minutter nu. På lidt hård varme, og så med lidt smør, rosmarin og hvidløg til sidst her. Så kører vi den ellers herover. Så lader den lige stå og bare dampe af 5 minutter. Så er kødet altså stegt af, så er det tid til at vi putter lidt engelsk sennep på. Du kan også sagtens bruge Dijon sennep. Jeg kan bedre lide den her engelske Stoke sennep, fordi den er en lille smule sødere. Nogle gange har jeg brugt Dijon sennep, og så rører den lige op med en lille smule brun farin, så er den også lige skabet. Så skal vi ellers bare have penslen i gang. Og den skal bare have mere end rigeligt. Og det giver altså en rigtig lækker smag til kødet her. Og sådan ser den altså ud nu. Og så skal den ellers bare lige en tur i køleskabet. Gerne lige en halv time. Det er noget nemmere at arbejde med, når kødet det, altså, får lidt mere struktur. Og det sætter sig en hel del bedre, når det har været inden en tur i køleskabet. Vi skal anyway også lige vente i hvert fald 10 minutter kvarter med længere på vores svampepuré. Nu er vi altså nået til en af de sværeste elementer i retten, og det er her, det er altså alt eller intet. Hvis du ikke laver dit håndværk ordentligt nok, så kommer den her ret med garanti til at fuck op. Og det er jo det, vi skal undgå. Så følg rigtig godt med her.
så der ikke kommer nogen huller, og vi wrapper den rigtig tight. Vi er i gang med at lægge parmaskinken på her, hvor den skal have en 6-8 stykker, hvorefter den skal have svampepyréen, kødet, og så rulles, 2 i køleskab, og så butterdejen. Så følg godt med nu. Alle de svampe, som vi stegte af og dehydrerede på panden før, det er altså blevet til så lidt her. Og det skal altså også bare jævnes godt ud. Sådan her ser det altså ud. Nu er der parmaskinke, og der er de dehydrerede svampe her. Så er det tid til kødet, som har fået turen i sennepen før, som vi lægger durk lige i midten. Og så skal der også rulles, og det er nu teknikken, den kommer lidt ind i billedet. Og det er rigtig, rigtig vigtigt at gøre det rigtig godt og stramt. Gør det sådan her. Så ser det altså sådan her ud. Vi kan mærke kødet her, og det er vigtigt, at det kommer hele vejen rundt om. Og vi så også får lukket af her. Så sådan der. Og så kan der ellers lukkes. Så de første par gange ruller lige stille og roligt. Lukker af, sådan, så der ikke kommer for meget luft ud i siderne. Og så kan du ellers begynde at stramme op. Og sådan der. Så skal den ellers bare lige en tur ind i køleskabet i en halv times tid igen, så kødet det bliver dejligt struktureret og det er meget nemmere at arbejde med. Og så skal den en tur i butterdej. Så er vi klar til det sidste element, og det er altså butterdejen her, der lige skal rulles en lille smule ud. Og så skal vi ellers have kødet med svampebiksen og parmaskinken på. Så skal jeg ellers bare lige rulle butterdejen ud nu her. Ruller bare en lille smule ud, bare lige så vi kan se, at den er bred nok til, at der altså er plads til den her. Det skulle der bare gerne være nu her. Og så den bliver endnu nemmere at folde, så skal man først lige have øje for, at den altså kan nå hele vejen rundt om den her. Har jeg godt nok gjort det nogle gange, så jeg har en rimelig fornemmelse af, hvor meget vi ligesom skal bruge. Du skærer så hjørnerne, dem skærer du af her. Sådan der. Og det er, altså de fleste gør det faktisk med firkantet, men det er meget, meget nemmere at gøre det, hvis den er rund. Så skal vi lægge æggeblom på, og over det hele, så skal den egentlig helt vejen ud til kanten. Men her, det lille sidste stykke her, der stopper jeg den ligesom her. Sådan, så den har endnu bedre ved at lukke sig sammen til sidst. Så kører vi ellers Wellington ind her. Lige i midten. Så skal den ellers bare lukkes til. Du havde haft rigtig meget overskydende butterdej siddende her, hvis du ikke havde skåret den rundt, som vi snakkede om før. Og hvis du ikke skal lave den med det samme, du kan sagtens lave den her en dag før, og så lade den ligge i køleskabet. Så vil jeg råde dig til at selvfølgelig give den en tur film igen. Og det giver også en meget, meget pænere form og gør den en lille smule mere fast. Så lægger vi den på køl. Og så putter vi den ellers i ovnen om en lille time. Så skal vi til at starte den af i ovnen. Og den ser altså sådan her ud, uden lige været inde og vende en tur i køleskabet igen. Jeg har lige taget en anden plade og spækket den i ovnen, sådan så den kommer ind på en varm plade. Hvis du sætter den ind på en kold plade, så risikerer du også hele bunden her, den bliver helt soggy og ikke bliver sprød. Og det er så vigtigt med den der Wellington, at den er sprød hele vejen rundt. Det vi så gør nu, det er at vi kører æggeblom på igen her. Godt med æggeblommer ind i enderne over det hele. Så er det ellers rent kosmetisk nu, og det vi gør, det er at vi bruger lige vores gaffel her til at lave nogle flotte riller her. Og det er altså bare hele vejen rundt her. Ja, og så til sidst så giver vi den bare en lille smule salt her. Så tager vi ellers den varmeplade ud af ovnen her, giver den en lille smule sprayfit, så den ikke brænder fast. Og så kører vi ellers vores Wellington på den varme plade. Og for at sikre os, at vi får en helt rette kernetemperatur, så tager vi termometeret her. Det er meget, meget vigtigt, at du rammer den ind i midten. Det vil sige, at den altså ikke sidder ude i siden, men sidder lige i midten. Den skal så ind i ovnen i cirka 20 minutters tid, afhængigt af, hvor koldt det køleskab er. Om den er nede på 3-4 grader, om den er oppe på 8-9 grader. I det her tilfælde, der ligger den på 4 grader nu. En tur i ovnen, 20-25 minutter. Lige så snart den har en kernetemperatur på 40 grader, hvis du godt kan lide medium rare, så tager du den ud af ovnen, lad den hvile 10 minutter, til den kommer op på de der små 8-49-50 grader. Og så er der ellers serveret. Så termometeret altså på 40, og vi skal nu have Wellington ud af ovnen. Den ser jo rigtig, rigtig dejlig ud. Så tager vi den lige af den varme plade, så den ikke fortsætter med at stege lige så meget. Sådan der. Så skal den ellers bare lige ligge en 10 minutters penge, og så er den klar til at blive skåret. Så har vi altså den her fantastiske Wellington ud af ovnen. Og som I kan se, så er der overhovedet ikke noget saft og rød ud. Det betyder altså, at den er lavet fuldstændig jævnt og rullet godt. Så nu er det altså moment of truth, hvor vi skal få skåret den op og se, hvordan den er stegt ind i. Forhåbentlig fuldstændig perfekt. Og sådan der.